Går du nogle gange og tænker på, at det kunne være dejligt at komme i gang med at male, men hvor skal man ind, og hvor skal man begynde? Eller kunne du godt tænke dig at kunne hænge dine egne malerier på dine vægge? Nogle malerier, som indeholder noget, som er personligt for dig. Hvis det er inde i dit drømmerepertoire, så kig med her. Det her maleri, sådan et tilsvarende, vil du kunne være i stand til at male. Instrueret af en række videoer, jeg har lavet, der gennemgår, hvordan du styrer farverne, hvordan du arbejder med penselstrøg, hvordan du bygger en baggrund op, som er levende, og hvordan du kan bruge fotos af de ting, du lige nøjagtigt selv vil have ind i dit billede. Noget, der er oplagt, som mange gerne vil lave, det er jo deres skønne børn. Når de vokser op, så vil man jo gerne huske, hvordan de var som små. Jeg har ikke selv nogen børn, men jeg har lånt min dejlige flamenco-elev, Mathilde. Og hende har jeg haft, for hun var ganske lille. Og hun stod og poserede i sin fine flamenco-kjole. Og de billeder har jeg så sat ind. Så har jeg faktisk en lille kavalkade over en del af Mathildes liv. Du tænker måske, at det kunne være svært at lave det her. Jamen jeg kan jo ikke, og så videre. Hvad hvis jeg går i stå? Så er det hjælp at hente. Fordi jeg har lavet en Facebook-gruppe, der er lukket, hvor du til enhver tid kan lægge dine billeder ind, spørge om hjælp og få feedback. Selvfølgelig fra mig, men også eventuelt fra nogle af de andre, der er i gang. Og bryder du dig ikke om at lægge malerierne op, så andre kan se dem, så får du også min personlige mail, hvor du til enhver tid kan bede mig om hjælp, sende dine billeder og få vejledning, hvordan kommer jeg videre. Og der er det ved det her er malet i akryl. Og der er aldrig noget, der er sværere, end at det kan males over. Hvis nu jeg finder ud af, også når der er gået et stykke tid, jeg bryder mig ikke om den her farve her, så maler du den over. Jeg vil have noget lys på. Ja, tag noget gult, noget hvidt, mal over. Så det er slet ikke så svært, men det er tit svært at komme i gang, og det vil jeg gerne hjælpe dig med. Du kan få alle videoerne til en samlet pris for 475 kroner, men frem til nytår har jeg et introduktionstilbud til halv pris, så der kan du få det for 238. Hvis du er interesseret i at høre mere, inden du beslutter dig til, om det er noget, du har lyst til, så er du meget velkommen til at kontakte mig. Gå ind på min hjemmeside www.hbh-art.dk og gå ind på kontaktsiden. Du kan både kontakte mig per kontaktformular, mail og telefon. Jeg håber, vi høres ved.